Velkommen. Det er en kort instruktionsvideo i, hvordan du bruger Logger Pro til at bestemme solens egen rotationshastighed. Vi har en video med 2 solpletter. Den henter vi ind. Vi trykker her på Insert, Movie, og så finder vi under video vores lille korte video med solpletter. Og den har vi så fået her, og vi kan se, hvis vi flytter, vi kan se, hvordan solpletterne flytter sig her, og så 2 dage senere herover. Vi skal have målt op, hvor stor vinkeldrejningen er i løbet af de her 2 dage. Vi åbner først for vores værktøjspanel til videoanalyse og indsætter et koordinatsystem, og vi får det rettet til, så det sidder lige nøjagtigt i centrum af solen. Det må være her. Så fortæller vi Logger Pro, at solen har en diameter på 1 meter, og det er fordi vi bare måler. Vi regner bare den. Vi bruger bare relative størrelser, og det er nok, når vi skal bestemme en vinkel. Okay. Så markerer vi en solplet. Ja. Og jeg vælger solpletten til højre, og så skal jeg trykke på den, og så flytter den. Eller hvis ikke den flytter, så kan man selv trykke et billede frem herovre på Next Frame, og så vælger jeg den samme solplet en gang til, og så har vi nu vores resultat. Vi kan se heroppe, hvis vi klikker og strækker lidt i vores tabeller, så kan vi se herovre, at de værdier, som vi er interesseret i, det er de 2 værdier, vi har her. X-værdien. Så her kan vi se, at vi har 8 cm. Hvis vi antager, at det her det er 1 meter, jamen så er det 8 cm til venstre for, og 12 cm til højre for. Og de værdier kan så bruges til at udregne vinkel. Altså den vinkel, som solpletten har tilbagelagt på 2 dage. Vi kan faktisk bruge, enten det kan man gøre i Mabel, eller vi kan gøre det i det her program, nemlig Logger Pro. Og det gør vi ved at åbne databrowseren. Sådan. Og det er så den her, vi vil lave nogle beregninger på vores x-værdier. Vi vil lave nogle beregninger og finde ud af, hvad er vinklen. Og vi vil have lavet en ny beregning. New Calculated Column. Og den kunne vi kalde vinkel. Ja, vi kan bare lige, og det skulle gerne blive i grader. Og det er så sinus i minus første. Trigonometrisk, og den hedder så arcosinus af sinus. Og det er så til x divideret med radius af solen, og radius af solen er 0,5. 0,5. Vi bruger punktum ligesom i Mabel og trykker done. Og så kan vi se, at herover har den beregnet vinkel, og så kan man se, at den har beregnet vinkel i radianer, så vi skal ind og rette. Vi dobbeltklikker, går ind og retter. Det gør vi ved at gange med 180, og dividerer med pi, det siger vi 3,1415, og trykker done. Sådan når den beregner vinklen, og så kan vi se, at den første observation, solpletten, der er den 9 grader til venstre, og den anden der er den 14 grader til højre. Det skal faktisk korrigeres en lille smule, fordi rent faktisk, der hvor den her solplet den bevæger sig rundt om solen, så er det jo ikke lige ved ækvator på solen, men lidt nede på solen her, som I kan se på den sydlige halvkugle af solen, som man kalder det. Og det vi skal, det er, at vi skal have bestemt radius af den store cirkel rundt her. Og det gør vi ved at måle, hvor stor solen er i den her. Så måler vi solen helt over til kanten. Sådan der. Der var den. Og så kan vi se, at den er faktisk kun 95,8 cm, når solen er 1 meter.
Så vi skal ind og have korrigeret vores radius ind i beregningerne herinde. Det gør vi her, dobbeltklik, og så kan vi se, at der hvor der står 0,5, det faktisk ikke passer helt korrekt. Det skal være 0, det er halve af de her 0,958, så det er 0, hvad må det være? Det er 0,47. Sådan der. P7, 9 tager vi. Sådan. Og så er vi done. Og der er en ny beregning, så kan vi se, at det giver en lille korrektion på vinklerne. Sådan. Og så har vi så beregnet vinklerne. Det kan så bruges til at bestemme solens periode.